Tschüss! Wollte ich ihn nicht. Ich bin da umgehalten. Ja, wirklich, oder? Jeg kan altså bedst lige at folde papiret og skrive det der om. Jeg sidder så og noterer ned hver gang, hvad der sker. Så det skal jeg lige have vist ham bagefter. Så det kunne have reddet den her, hvis han havde skrevet ned, hvad for nogle. Der, hvor de laver et spark, for ligesom rør den lidt igen, så får de 2-3 taler. Det virker altså lidt. Du kan ikke vide, hvis de har haft børnekamp hele tiden. Vi har kun haft 2 børnekampe.